Prøv lige at se en gang, mand. Ej, den er fin. Er det sådan, at man kan slette noget af det der? Nej, det kan man ikke. Ej. Prøv at rulle lidt op. Hvor mange har I derovre? Jeg har 3. Så kan du ikke lige fange sådan en igen, da? Jeg lige kan se, hvordan du gjorde. Hvorfor dal? Ja. Ja, det er det, der er meget af det. Det er meget af det.